alle sammen, og velkommen til en ny video her på min kanal. I dag, der skal jeg fortælle jer om min 7. dag i Italien. Så ja, det starter selvfølgelig med at vågne, og jeg får noget morgenmad og sådan. Så går vi ud for at handle, og så når vi kommer tilbage, så går jeg selvfølgelig i poolen. Er der en lidt tid? Så når jeg selvfølgelig kommer hjem på poolen, så slapper vi bare af rigtig meget. Og ventede på, at nogle af vores venner ville komme. Så da de kom, så gik vi ned og brugte 35 euro på spillemaskiner. Det var ordentligt åndssvagt, nå. Men ja. Men ja. Så går vi ned til poolen. Er der lidt tid? Og så når vi kommer tilbage fra poolen, så får vi bare lige noget rent tøj på, og så må vi ud og spise mad. Jeg fik pizza, hvis I tænker på det, og en vand. Men ja, det var sådan set min 7. dag i Italien. Vi ses i den næste.